Mit navn er Søren Sten. Jeg er Venstres borgmesterkandidat til kommunalvalget den 19. november. I Venstre mener vi, det er altafgørende, at vi i Assens Kommune får et attraktivt erhvervsklima. Et erhvervsklima med plads til vækst og jobs. Vi vil blandt andet tilvejebringe det med bedre vejforbindelse og fiberforbindelser til alle samt en bedre mobildækning. Vi vil arbejde aktivt for, at Assens Kommune bliver en driftig tilflytterkommune, hvor vi igen får vendt udviklingen, så vi kommer over 42.000 indbyggere. Vi skal kort sagt have byggegrunde klar på hylderne. Venstre vil sikre dig størst mulig valgfrihed i forhold til børnepasning og skolegang i dit lokale miljø. Det giver attraktive lokalområder. Vi vil tilvejebringe, at der kommer både dagpleje og vuggestuer i alle lokalområderne. Vi vil have maksimal grad af selvstyre på alle lokale institutioner og skoler. Vi ser ældre som en styrke med muligheder, en ældrestyrke. Vi skal ikke være bange for at bruge hinanden aktivt. Vi skal have en ældrepleje, der er præget af selvhjulpenhed og værdighed. Der skal være plads til dig. Vi vil have vedvarende energi med hensyn. Vi vil blandt andet satse på solenergi, men også få udbredt fjernvarme til flere af vores byområder samt landsbyområderne i kommunen. Venstre vil have en aktiv erhvervsvenlig tilflytterkommune, hvor vi udnytter de unikke muligheder, vi har med vores beliggenhed lige midt i landet. Jernbane, motorvej, kyst og natur skal vi udnytte på den rigtige måde. Vores værdier tæller decentralisering, lokalt ansvar og at vi kan forvente noget af hinanden som både borger og kommune. Det mener vi er med til at gøre kommunen attraktiv. Synes du også, vi skal have et systemskifte? Et Assens 2.0? Så stem på mig eller på en af alle de andre dygtige kandidater på Venstres kandidatliste til valget den 19. november.